Rejs på ferie uden at bekymre dig om udlejningen af dit hjem i mellemtiden. Vi sørger for at udlevere nøgler og viser lejerne på plads i din del af København. Vi kan da gøre rent og sørge for nyt sengetøj, også hvis du har flere forskellige lejre i løbet af din ferie. Så kan du koncentrere dig om at slappe af, mens vi står for alt det praktiske derhjemme. Og med vores lave priser kan du endda tjene en masse penge, mens du slipper for bøvl og planlægning. Det kan ikke blive nemmere. Opret en profil på et øjeblik. Indtast ankomstdatoen og vælg den service, vi skal levere, så sørger vi for resten. Du betaler først, og lejerne er på plads. Vores pålidelige medarbejdere har allerede overleveret 10.000 nøgler, og de glæder sig til at give dine lejere den bedst mulige velkomst. Lad os stå for nøgleoverlevering, rengøring og rent sengetøj. Og kom hjem til et rent hjem og penge på kontoen. Tjen penge på den sjove måde. Apartment Keeper.